Og vi blev bibragt den vigtige oplysning, at det ville være forkert at adskille Ramboline og Ali. Og derfor fik vi faktisk Ali med. Så når Dansk Folkeparti i anden sammenhæng har sagt, at det blev Alis tur, så er det rigtigt. Desværre har Ali det ikke så godt. Og han var faktisk heller ikke bedste venner med Ramboline. Så det var nok ikke så god en handel, vi gjorde. Jeg var også faktisk lidt bekymret undervejs, når nu kamelen hed Ali, om Nye Borgerlige ville springe for aftalen. Det gjorde I ikke. Tak for det. I det hele taget må man sige, at vi har